Hej Nino. Står du bare og er helt alene. Du spiser tørret rugbrød. Smager det godt? Ad. Det kan du åbenbart godt lide. Og du har tisset. Hvad siger jeg? Nino. Men jeg må ikke tisse, men vi siger hej til Coco. De blev store, Coco. Har du hjælpet til? Det er dig, der er bidt i alle dem her. Så de kan vokse mere, Coco. Det er dig, der er bidt i dem. Det er din træ, det der. What the shit? Hvad? Hulen er det der. Vi kigger videre. Det er en drøm, det her. Og det er en drøm at se på dig, Coco. Bro. Nå, vi siger hej hej.